Kom, tag med os en tur på Krammermarkedet. En dejlig dag i september, hvor solen den skinnede. Ja, to stykker. Og ja, utroligt nok, så er vi faktisk i nærmest midten af København. Bellahøj Krammermarkedet var mig og Cindy til. Bare lige for at kigge. Og prøv at se, jeg købte den første hjælpskasse. Det skal jeg nok fortælle noget mere om lidt senere her i videoen. Og så mødte vi Kevin. Er det her noget, du sådan beskæftiger dig med fuldtid? Eller kan man sige, at det er en form for bierhverv? Og det er ikke sjovt? Han elsker simpelthen, når jeg kommer og være sjov. Og der var også andre, der prøvede at være sjov. Det der, vi lige så hurtigt der, det var Land og By TV, som interviewede Kevin. Jeg glæder mig til at se, om der bliver noget med det. Men ellers så nød vi bare varmen og alle menneskerne og kom rundt og kigge på markedet. Og da vi havde stegt der nok, så fik jeg den idé, om vi ikke skulle prøve at være turister i egen hovedstad, om man så må sige. Så vi smed bilen ind, til det var søndag, og parkeringen var gratis i København. Så parkerede vi faktisk lige ved siden af Rådhuspladsen og gik en tur op i byen. Og nød at kigge på strøget og på alle de spændende ting. Og så skulle vi selvfølgelig også lige ind forbi og have en bubble tea. Cindy kørte den klassiske med honningmelon og grøn te. Og her leder hun efter noget bagel. Så tager vi den. 36, det er ingenting. Jeg er enig om, at 36, det var måske en lille bitte smule for meget. Så vi valgte bare at gå videre, og måske vi kunne være heldige omkring Rundetårn og fange en bagel shop, eller i hvert fald noget at spise. Og så skulle jeg lige smage på den her, jeg havde valgt med white grapes og grøn te. Det var okay. Og ikke sådan det bedste, jeg nogensinde har smagt, men den er okay. Vi fandt en dejlig fortorvscafé på Kultorvet, og fik bestilt et mad. Jeg fik en fiskfilet med pomfritter, og Cindy hun tog en kyllingesandwich. Den så virkelig, virkelig lækker ud også, og mit var også ganske udmærket. Og så sad vi ellers bare og nød menneskerne, der gik forbi på sådan en dejlig, varm dag. Det var virkelig, virkelig en god tur. På vej hjem gik vi forbi Christiansborg, og det fede ved det var, at der var mange kanalbåde ude at sejle, og dem synes jeg var spændende at se på. En af dem spiller jazzmusik, prøv at høre. Det her, det synes jeg altså var simpelthen et klasse, hvad hedder det, køb. 50 kroner skulle jeg give for den her førstehjælpskasse. Og ved du, hvad det bedste ved det er? Den er jo, for det første, den har lige lidt hernede, men det er jo patina. For det første, så er den jo perfekt til forden. Jeg vil tro, at den er fra omkring 50'erne. Zonen. Før det hed Falk-zonen, altså før Falk købte zonen. Jeg mener, at zonen var redningstjenesten i København og på Sjælland, hvor Falk havde det meste af Jylland. Men det bedste ved den her, det er sådan set, at der er indhold i. Så lad os lige kigge på det. Og så er der, hvad hedder det? Blødninger. Pulsoverblødning, stødvis udsprøjtning af lyst blod. Blødninger, især når pulsoverblødninger, må stanses øjeblikkeligt ved brug af slynge. Slyngen lægges denne på, som man omsnører et bind. Den beskadigede legemsdel mellem såret og hjertet, og der snøres til indtil blodet stanser. Snør ikke stærkere end nødvendigt og højst i 2 timer. Sirligt indpakket med bånd her. Men der kan du se, det er faktisk, det er faktisk Falks. Og så er der denne her, der er lidt sjov. Prøv at se, der ligger ret meget inde i den. For lang i telefonen. Lægevagt. Sjovt. Prøv at se, om vi lige kan se, hvad der er herinde i. Der er en førstehjælpsbog. Ja.
en lille bog til, hvor man lige, hvis man skal bruge noget førstehjælp. Det kunne være sjovt at se, hvornår den er fra. De kan selv få brug for det og redde et menneske, måske en af deres egne, fra døden. Meld dem til et autoriseret kursus. Års kontingent for 10 kroner inklusiv forbindingskasse. Prøv at se, om vi kan finde noget på dem her, måske. Åh, oh, den her, den var fandme også sjov. Kongelig Militær og Weissenhus Apotek Klor Ramin Vaccidin, eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad det er til. Åh, oh, den er sådan helt, helt fedtet. Jeg tror, det er trunget ud af den. Ja, man kan også se her, der er sådan helt gult. Der er ingen datoer. Nå, lad os putte det hen her tilbage ned i igen. Og så luk. Den synes jeg fandme er fed. Så alt i alt, så bliver det jo altså en dejlig tur. På markedet. Det var lidt underligt med sådan en københavnermarked, men jeg er glad for, at du var med. Vi ses en anden god gang. Hej hej.